Dag. Vi kommer fra et kollektiv for mentalt handicappede lidt længere ned ad vejen. Dag. Er din mor hjemme? Goddag. Vi har nogle juledekorationer til salg. Vil du have sådan en? Nej, tak. Hvad koster de? Ped, hvad koster de? 800 kroner og 50 øre. Det var ellers ikke så lidt. Hvad siger du så? 6.000 kroner. Nej. Og 50 øre. Det koster altså 20 kroner. 50 ja, okay. Øre. Hop ind og hent 20 kroner. 50 okay. Øre. 50 øre. Og 50 øre. Så må vi håbe, den kan holde. Ja. Kom væk.